Hjertebegravelse har støttet os med alt tænkeligt praktisk, der har skulle laves under sådan en proces. Vi har i virkeligheden bare skulle koncentrere os om at være i den sorg, man nu er, når man mister en nært pårørende. Jeg synes, vores kommunikation har været rigtig, rigtig god. De har hjulpet os gennem hele processen. Når vi ikke har mistet en nært pårørende før, så er der rigtig mange ubesvarede spørgsmål. Og der synes jeg virkelig, at de har været på, og de har hjulpet os gennem hele processen. Jeg synes, hjertebegravelse gjorde en ekstra indsats for os, i det min far var ude på plejehjem og døde på plejehjem, og der skulle vi have hentet ham sent om aftenen. Og det var ikke noget problem, hvilket jeg synes var rigtig dejligt, så min far ikke skulle ligge der unødig lang tid, så det var vi faktisk rigtig glade for. Den service, vi har fået hos hjertebegravelse, lever op til alle de forventninger, jeg måtte have, når man står i sådan en situation, så jeg kan på det varmeste anbefale dem til dem, der kommer i den samme situation, selvom man jo ikke ønsker det for nogen.